Nå, du har pakket den lille Remington her, ikke med feriepakken, men derimod med nogle andre gode sager. En advarselstrækant og en sikkerhedsvest. Ja. Sikkerhedsvest. Ja. Hvad er med de to andet, noget, man skal have i bilen, når man er her i Danmark på bilferie? Nej, det skal du ikke. Forstår du på den måde? Det behøver ikke at være i bilen. Men hvis du får et uheld med bilen, så skal du have den. Så indirekte, så skal du jo virkelig have den med i bilen. Og vi anbefaler, at man altid er med ud og se, hvilket land man kører i. Og det samme det gør sig gældende med sikkerhedsvesten. Der er forskellige regler i forskellige lande. Men uanset om det er en regel eller ej, så er det jo rigtig godt for, når man er i en situation, hvor man strander ud i vejen og har sikkerhedsvesten med både til føreren og de øvrige bilen. Og hvad med i resten af Europa? Er der forskellige regler i forhold til Danmark? Det er der, og derfor er det en rigtig god idé at sætte sig ind i de enkelte lande, man skal igennem, fordi der er mange forskellige regler, man skal tage indsyn til. Noget obligatorisk, noget anbefalet. Jeg har hørt, at et af de klassiske spørgsmål, som vi får hos FDM, det er, og folk der spørger, må vi stadig bare køre lige så meget, vi vil på den tyske autobahn? Det er jo så meget sagt. Der er områder, hvor du godt må, hvordan...